I den her video, der vil jeg vise, hvordan du strikker to på en gang timeglashæl. Det de fleste de spørger om, det er jo selvfølgelig, om man kan strikke hælen samtidig, sådan, så man hele tiden strikker rundt. Det kan man altså ikke. Først så strikker man på den ene, og så strikker man på den anden. Jeg har sat en markør hernede i tåen for ligesom at markere, at det her det er omgangsstart, sok nummer 1. Og det betyder så, at det her det er omgangsstart, sok nummer 2. Jeg strikker min hæl i en anden farve. Og jeg strikker den her foran på foden, fordi min fod den er ens. Indtil nu er den ens, så det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis jeg nu havde et mønster på toppen, og jeg bare havde glat strik under bunden, så vil jeg lige strikke om, og så vil jeg strikke den her om på bagsiden selvfølgelig. Så hvis du ikke allerede kender Magic Loop, så vil jeg lige anbefale at kigge i linket heroppe. Sådan der. Godt. Så er vi i gang. Jeg strikker nu min timeglashæl, og timeglashælen den er jo formgivet ligesom et timeglas. Nu vil jeg lige tegne for dig, hvordan du laver en timeglashæl, for lige at skære det helt ud i pap og bøje det i neon. Det hedder en timeglashæl, fordi at hælen har facon som et timeglas. Sådan. Der. Ikke helt ens, men det burde det have været. Du starter altså med at strikke nogle vendepinde, hvor du kører helt ud til kanten, og så kører du en maske kortere fra side til side her. Og når du når op her i midten, hvor du har din hæl, hvor den slutter, så begynder du at køre ud i din vendepinde, så du får bredere og bredere og bredere og bredere hæl. Og de to ender her, de sidder jo ligesom sammen her og her. Og det er det, der former din hæl. Sådan her ser timeglashælen ud, når den er foldet sammen. Timeglashælen er en af de letteste hæltyper at strikke, men den passer altså bare bedst på dig med en lav vrist. Og I kan se, den ligner faktisk tåen en lille smule. Det er tå, og det er hæl. Og hvis du tænker, hvad er det for nogle synål, du strikker på, så strikker jeg strømper på pin 2, når jeg skal være helt tilfreds. Der findes ikke en decideret opskrift på de strømper, jeg strikker nu, men de er en del af undervisningsmaterialet i min strømpebootcamp, der hedder Strikkebootcamp, bliv en ørn til at strikke sokker. Og hvis du følger linket herunder, så tager det dig til en side, der viser, hvornår at det er muligt at købe plads igen. Kurset det er et 5-ugers online kursus, hvor du er medlem af en Facebook-gruppe, og du får en e-mail eller 3 hver uge med opgaver. Og timeglashælen her, det er blandt andet en af dem. Sådan her. Nu har jeg strikket hele vejen hen over hælen. Det var første pind, så vender jeg. Og nu skal jeg altså til at strikke vrang. Og det første jeg gør, det er, at jeg laver en tysk vendepind. Så det betyder, at jeg lægger garnet her foran min pind, og så stikker jeg ind i masken, løfter den løs af, trækker garnet henover, og så begynder jeg ellers at strikke vrang. Hvis du nu ikke gider alt det her venderi, og det gider jeg dybest set ikke, for der er jo garn nok her, der ligger og roder rundt. Så kan du strikke engelsk vrang tilbage, og den vil jeg lige vise dig her. Du stikker ind i masken her bagi, og så trækker du garnet hen ovenover pinden og trækker masken over. Ind bagi, henover, træk over, slip fra højre pind. Så du strikker altså med den venstre. Du kan også bare køre med pegefingeren rundt om her. Det, der er vigtigt,
det er, at du går ovenover pinden, for ellers så kommer du til at lave en drejet maske, hvis du slår garnet under. Nogen kan også godt lide at have garnet herovre i højre hånd, det, mens de strikker baglæns, det bryder jeg mig ikke om. Så strikker jeg bare hele vejen hen til sidste maske. Og som sagt, hvis du gerne vil vide mere om min strømpebootcamp, der jo handler om at blive en ørn til at strikke strømper, så kan du følge linket herunder. Og du lærer blandt andet tre forskellige hæltyper, hvoraf timeglashælen her er den ene af dem. Og opskrifterne på strømperne i bootcampen, de går fra størrelse 24 til 47. Det er jo ikke deciderede opskrifter, men det er vejledninger til, hvordan du kan strikke strømper i de forskellige størrelser med de forskellige hæltyper. Og så er der også tre tåtyper. Og så lærer du en masse, når det handler om at strikke strømper. Sådan der. Det var pinden. Så ligger jeg garnet foran arbejdet her. Stikker ind i masken. Sådan. Og løfter bagover. Fordi enden ikke er hæftet, så er det lidt løst det hele. Det er lige meget lige nu. Vi hæfter senere. I bootcampen, jeg fortæller lidt mere, mens jeg strikker frem og tilbage her, der lærer du også lidt om, hvordan du tilpasser et par sokker, hvis nu strikkefastheden ikke lige passer i forhold til den strømpe, du er ved at strikke. Hvordan kan du så regne ud, hvor mange masker du skal have for at få det til at passe, eller hvis din fod er tykkere eller smallere, alt muligt, hvad der egner sig til en høj vrist og en lav vrist, et bredt ben og et smalt ben, spidse tæer, buede tæer, alt muligt. Så ja, for dig, der gerne vil blive bedre til at strikke sokker, så er den helt sikkert noget for dig. Hvis du allerede er en ørn til at strikke sokker, så er den ikke noget for dig. Så jeg stikker ind bag i her, og så trækker jeg bare lige garnet over. Shup. Det, der er vigtigt, når man laver sådan en tysk vending her, det er, at man lige får strammet godt til. I kan se, jeg foretrækker hen garnet her med mine højre finger. Og så bare holde det stramt ud her. Det er fordi, så holder jeg den bedste trådspænding på den her måde. Jeg fortsætter med at strikke frem og tilbage her over den ene sok, mens jeg hele tiden vender før min sidste vending. Og så stikker jeg ind garnet foran pinden. Ind i masken, træk bagover, træk godt til, og så strikker jeg videre. Sådan fortsætter du, indtil du på et par babysokker har cirka en, men ikke en hel centimeter imellem. Og på et par kvindesokker, der har du 2,5 centimeter imellem, og hvis du vil vide mere, ja, så er det jo linket herunder og bootcampen. Så når du har strikket ind til du har det stykke tilbage mellem hælen, som du nu skal have, det er et par babystrømper, så det er lidt under en centimeter, der skal være tilbage i masker her. Så vender du tilbage til stykket her mellem mine vendinger, altså herfra og hertil. Det er sådan lige omkring en centimeter, og jeg har vendt min første maske. Og nu sker der simpelthen det, at jeg skal til at strikke hen over alle mine vendinger i den ene side, altså fra retsiden. Sådan. Nu skal jeg lige have det ned her, sådan så du kan se og jeg kan mærke. Det er nemlig sådan, at jeg kan ikke rigtig se igennem mit kamera, når jeg er lige her, hvor jeg er nu. Sådan der. Så det er lidt på gefühl, jeg håber, jeg kommer gennem mine masker. Det der er, det er, at du har din dobbeltmaske her. Altså masken, du trækker hen bagover, den danner ligesom to ben nu. Og du skal strikke gennem begge ben, så du behandler altså dobbeltmasken. Som om du strikkede to masker sammen, eller som om du bare strikkede en. Nu skal jeg lige have min pindespids ind i. Sådan der. Og jeg strikker bare hen over dem alle sammen. Og du kan se, den sidste her, den er lyserød. Og det er jo fordi, at det var masken under, man ligesom trækker op.
over pinden. Sådan der. Så er første halvdel af min timeglashæl strikket. Og så skal jeg jo faktisk strikke rundt her, for ligesom man kan strikke hen over igen, og så skal jeg arbejde mig ud af. Så derfor så er jeg lige nødt til at gøre præcis det, jeg lige har gjort her, over på den anden pind. Så jeg tager et nøglegarn mere. Vip. Og sætter til. Der er flere, der spørger til min video, hvorfor jeg rækker vikler rundt om mine fingre. Det er simpelthen lige sådan en målemetode, jeg har til at have nok til at hæfte ender med. 4 gange rundt om fingeren er for mig nok til at hæfte med. Jeg anbefaler 5 gange rundt. Sådan der. Og se, jeg strikker jo bare her på siden, præcis som jeg gjorde før. Samme side. Ikke noget med at strikke om på den anden side, fordi at sokkerne de sidder jo her ved siden af hinanden på pindene. Og så strikker jeg vindepinden præcis på samme måde, som jeg gjorde over på sok nummer 1. Og når du har gjort det, og strikket hele vejen hen over dine vendinger, så vender du tilbage til videoen. Så er jeg nået hele vejen rundt. Og nu skal jeg strikke hen over alle mine dobbeltmasker. Og så skal jeg strikke hen over de midterste masker. Og i det her tilfælde, der havde jeg 6 masker i midten. Og nu begynder jeg så at vende, sådan så at jeg vender indenfra og ud. Så jeg strikker lige hen til de 6 masker. Og dobbeltmaskerne her, dem strikker jeg jo bare hen over, præcis som jeg gjorde før. Sådan her. Og nu skal vores vendinger jo starte indenfra af og gå ud. Og det betyder, at jeg vender her, hvor jeg havde min sidste vending på forrige omgang. Og så strikker jeg lige de 6 masker i midten her. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og så skal jeg jo lige se her. Jo, det var her, jeg vendte sidst. Jeg skulle lige være helt sikker. Og så vender jeg, trækker garnet henover, strikker hen forbi min vending. Altså så jeg strikker lige hen over min dobbeltmaske her. Jeg beklager, at det larmer lidt. Det er friktion mod mit kamerastativ. Sådan der. Så strikker jeg min dobbeltmaske. Hvis jeg kan komme ind i den. Sådan der. Strikker jeg en maske. Sådan. Så løfter jeg den løs af, trækker garnet henover. Og hvis du synes, det er lidt svært, det der med tyske vendepinde, og du ikke kan se, hvad jeg laver, så følg det lille i heroppe, så kommer du til en mere dybdegående video omkring tyske vendepinde. Og jeg anbefaler jo altid, at du følger min kanal. Der kommer en video lige nu, som det er lige nu, hver 14. dag, og når vi er helt over min barsel, så kommer der en video hver uge om strik. Nogle uger kommer der flere. Det kommer lige an på, hvad jeg er ved at lave. Så. Og jeg filmer tit det, som jeg bare lige selv har på pindene. Og man kan også give ønsker til, hvad man gerne vil se en lille video med. Så strikker jeg lige min dobbeltmaske. Shup. Strikker en ekstra. Sådan der. Og vender. Man kan selvfølgelig også bare strikke helt almindelig vrang tilbage, altså sådan, at man vender og strikker vrang tilbage. Dobbeltmasken er den samme på ret og vrangsiden. Du gør den fuldstændig ens. Du strikker den bare vrang på vrangsiden og ret på retsiden, når du strikker sammen. Sådan der. Så har jeg en dobbeltmaske igen. Strikker en. I kan se, nu begynder det at ligne noget. Jeg begynder at få vendt min hæl. Sådan der. Trækker lige garnet over, så jeg får lavet min dobbeltmaske. Og strikker tilbage igen. Og sådan her fortsætter du bare frem og tilbage over hælen, til alle maskerne er strikket. Og du slutter i denne her side herover. Så strikker du modsatte hæl præcis magen til. Og så har du faktisk strikket din hæl. Men når du nåede rundt, så kom lige tilbage til videoen, så vil jeg lige vise et lille trick. Det ene trick, det er, når du har strikket den sidste maske, så vender du lige sådan der. Hup. Og strammer godt til. Og så kan du bryde garnet. Vi skal til at strikke videre med det lyserøde. Og husk at give god ende til at hæfte med.
Sådan der. Så har jeg vendt, og så skal jeg lige have fat i det lyserøde, så tager jeg det lyserøde op og strikker med. Sådan der. Og når jeg så har strikket to masker med det lyserøde, en, to, sådan der, så strammer jeg altså lige godt til. Og det gør jeg for at undgå at få hul mellem mine to sider. For det er nemlig det, der er det største problem, når man strikker Magic Loop. Det er, at der tit kommer sådan en kant ned her i siden. Og en af måderne, man kan undgå det på, det er ved at strikke to masker på pinden og så stramme til. Når vi kommer herover i den anden side og skal til at strikke rundt, så vil jeg lige vise endnu et tip. Og det handler jo om at undgå det hul, der sker, når det er, man strikker hæl. Og der sker jo et hul. Og det gør det, fordi at du har strikket nogle pinde højere her på hælens side, end du har gjort på forsiden. Så der vil altid opstå et hul. Og det vil jeg vise dig, hvordan du kan undgå. Sådan der. Og sådan der. Hernede mellem de to masker, der ligger den her lænke her, man kan samle op. Men den vil jeg ikke ind i her. Jeg vil ind i masken, der ligger lige ved siden af. Den sætter jeg op på pinden. Sådan der. Og så trækker jeg bare lige mit garn henover. Nu har jeg den liggende på pinden, som om det er en maske. Jeg strikker den ikke. Jeg vender bare og strikker rundt. Sådan der. Og det gør jeg altså kun i den side, hvor jeg ikke har garn hængende. I den anden side, der er det ligegyldigt, fordi der kan jeg ordne det, når jeg hæfter. Og der skal jo hæftes nogle ender. Jeg anbefaler ikke at strikke hæfte. Jeg anbefaler i stedet for at gemme garnet til at få lukket det her hul med. For du får det lukket pænest ved at sy. Og så strikker jeg bare helt almindeligt, og nu fortsætter jeg bare op med mit skaft, til sokkerne de er færdige. Det var et timeglashæl, to på en gang, lidt tips og trick. Det her det er jo bestemt ikke en begyndervideo. Hvis du vil se nogle begyndervideoer med strømpestrik, så anbefaler jeg, at du følger mine playlister. Der er en med strømpestrik for skaftet og ned, og der er en med strømper strikket for toen og op. Så vi i'erne.